med på en dag i mit liv, hvor jeg forbereder mig til Miss Universe Danmark-finalen. Der skal ske en masse spændende ting, og vi starter selvfølgelig med noget vand. Det er vigtigt, at jeg holder mig meget hydreret lige for tiden. Så får jeg gjort mig klar til dagen ved at lægge noget makeup, og så skal jeg have noget morgenmad. Og her der spiser jeg per bananskyr, og så med sådan noget ymerdrys uden sukker. Og det spiser jeg, mens jeg ser lidt nyheder. Så var der lige lidt arbejde på min computer, hvor der skulle sendes nogle mails. Og så ville jeg ud på min daglige gåtur, og det passede perfekt, fordi jeg havde også en pakke, jeg skulle hente. Da jeg kom hjem, så kørte jeg ud for at finde en pusleplads. Jeg vil nemlig gerne lige rengøre min bil, fordi i morgen der skal jeg ud og hente min Miss Universe Danmark finalekjole. Så min bil skal selvfølgelig være spotless, for at kjolen skal være der. Så fik jeg lavet mig min frokost, og det plejer bare at være rugbrød, leverpostej og noget kød. Og mens jeg fik spist det, så sad jeg og så den der serie på TV2, der hedder Ups, vi er voksne, tror jeg. Og der var altså nogle scener med i den, der er så rørende i den nye sæson. Så skulle jeg op og træne, og jeg elsker den her shorts nederdel ting. Jeg startede lige med en halv times catwalk-træning, men ja, det sidder stort set nu, så det var bare lige for at holde det ved lige. Og så havde jeg jo selvfølgelig lige 1,5 times styrketræning bagefter. Og udstræk, det skal man altså heller ikke glemme. Så var det så til aftensmad. Jeg er obsessed for tiden med den her taco bowl, tror jeg kunne kalde den. Det er bare noget lækker salat og så noget kylling ovenpå, så kommer jeg ost, og så knuser jeg lige de her chips ud over. Det er mega lækkert. Det er virkelig en ægte go-to for tiden. Jeg spiser det hver eneste dag. Og igen fik jeg set videre på serien, inden jeg skulle have mit everything shower. I shaved and scrubbed and everything. Så fik jeg lavet noget skincare og pakket klar til i morgen. Vi skal jo ud og finde vores kjoler til finalen. Og det er kjolen, jeg skal have på i morgen. Så fik jeg tørret mit hår. Det tager 40 minutter, så det gik der lang tid med. Og så laver jeg Duolingo hver dag for at blive bedre til spansk. Og nu er vi på dag 28 streak. Og jeg skal jo tidligt op, så jeg hopper tidligt i seng og ser den her nye serie med Elle Woods. Husk at se med igen i morgen, fordi vi jo selvfølgelig skal ind og prøve kjoler til finalen. Jeg glæder mig så meget. Godnat.